inspiration til den her eksamen? Det er jo en sommerproduktion, vi laver til 2020, må det jo være. Jeg har taget sådan et lidt samfundspolitisk emne, fordi at romaerne, de bliver jo meget romantiseret. Så stemningen til hele produktionen er, at alle folk tænker, at det er sådan nogle lykkelige mennesker, der danser og bruger fantastiske flotte skuevogne, eller hestevogne hedder det. Men faktisk så bor de i, på Balkan for eksempel, der bor de i sådan nogle fattige huse og har det rigtig, rigtig hårdt. Og i sådan en verden nu, hvor vi er linket alle sammen op med Instagram og en eller andet, så er der faktisk et folkefærd, der stadigvæk lyder rigtig meget, og som er meget indlukket. Så jeg synes, det er noget, der skal sættes lidt, hvad skal man sige, lidt budskab ud, at selvom alle på Instagram har det godt, så er der faktisk nogen derude, der ikke har det så godt. Så det er min inspiration.